men mit hår. Hvad kan du gøre det? Er vi gået i gang? Ja, bitch. Nå, kælling. Ej, man må ikke misbruge ord herinde. Nej, vel? Så bliver det anmeldt. Ja. Ja, anmeldt. Og det må vi faktisk. Jeg sprogspasser. Det er sjovt. Au! Du er underlig. Du er åndssvag. Prøv at se. Lyden kommer ud. Fuck du. Var det ikke meningen, vi skulle lave et eller andet til den her video? Vi skulle blokke. Okay, Nå. klokken den er kun 8:30. 8:30, og vi keder os allerede af røv til. Ja, jeg kom klokken. Ja, det ved jeg sgu da ikke, men altså allerede af røv til keder vi os. Jeg kom klokken. Klokken. Åh, gud. Gud. Jamen dog. Klokken 14:38 kom jeg. Og vi keder os allerede. Det af røv er til. 6 timer siden, lige præcis. Fuck, du er dum. Nå, men altså, vi har lige spist aftensmad, og nu sidder vi egentlig bare på vores blog inde på... 1, 2, 3 hjemmeside, Jølle og Sjælles blog. Og I er velkommen til at gå ind og kigge, Vi sætter et link ned i kassen. hvis vi kan finde ud af, hvordan vi gør. Et eller andet sted. Ja, det er Dernede. flot. Lad være med at sidde og række fuck til folk. Det er faktisk den her ja. dag. Men er der mere, vi skal sige, eller skal vi bare lukke den af nu? Nå, vi ses næste gang, vi gør det her, og det bliver aldrig. Hej hej.